Prøv lige at se en følgeskare, vi har her. 5 mand har vi efter os, der alle sammen spiller Versingers spil og giver mig penge for at spille mit spil. Det er da bare luksus. Hey, vi er godt. Velkommen til. Jeg er Versinger, og det her, det er Cash Grab Simulator. Og i dag skal vi tjene en masse penge på en masse mennesker, der gerne vil købe vores spil, fordi vi har lavet et spil. Det er nemlig rigtigt. Det her er Cash Grab Simulator. Vi har lavet vores helt eget spil inde i vores game studio herinde, og vi går og leder efter kunder. Ham der, han har allerede 2 kunder, men jeg kan se, der er en kunde herovre. Okay, han fik så lige taget kunden der. Jeg kan få kunden her. Der fik jeg en grøn kunde. Sådan. Ja, begynd at give mig noget penge. Så nu spiller de vores spil og kører en hel masse ting. De kører Game Passes, de bruger Roblox og alt muligt herinde i. Og så skal vi bare suge en masse penge ud af dem, fordi det er jo åbenbart det er simpelthen et spil at gå ud på. Jeg kan kun have 2 kunder ad gangen. Og som I kan se på min rygsæk her, så kan jeg have 25 op i min rygsæk og samle en masse ting og sager. Men jeg kan godt opgradere min rygsæk. Men hvad skete der? Han har ikke flere penge. Okay, det er okay, måske skal vi grine ham. Det er faktisk synd for ham, at han ikke har flere penge. Lad os se her. Vores anden kunde har 8. Sådan. Vores backpack er fuld. Jamen, så lad os lige løbe hurtigt ind i bakken og smække den op her og få fyldt vores backpack. Men det er nemlig sådan, at jeg har endnu en gang været super smart og inde på den her, dem, der har lavet det her spils Twitter og kigge efter de forskellige koder, som det er, man kan bruge til at redeem den. Og jeg har fulgt ham der Tuning Studios, været inde og kigge på dem. Okay, nu der var en, der ikke havde flere penge der. Okay, jeg har out of range. Der, kom hen, og så giv mig penge der. Sådan, nu tager jeg bare de penge for dem. Det er ham out of range. Okay, fint. Vi har fundet en masse koder, og er klar til dem. Fordi nu skriver jeg dem her. Det kan godt være, at de ikke alle sammen virker, men jeg har i hvert fald fundet en masse koder. Så det er RIP underscore student loans. Det skulle bare gerne give 200 penge. Sådan, det gav 200 penge. Lad os se heroppe i siden. Vi har nu 350. Super godt, super lækkert. Og så skulle der gerne være en cash for life. Den virkede også. Har vi fået nogle flere penge? Ja, den gav 100 cash. Og så cash for gold. Den skulle også gerne virke cash for gold. Sådan der. Og så har vi 550 penge nu. Og så for at få nogle 2 minutters energy boost, så skulle vi gerne kunne skrive espresso. En fusion. Sådan der. Så, nu løber jeg stærkt. Så kan vi lige hurtigt løbe ind i banken her. Kan vi ikke lige få ham der på? Sådan der. Så kan vi lige løbe hurtigt ind i banken her. Put pengene i banken. Bum. Og så kan vi begynde at trække penge ud af vores kunder igen. Nemlig. Og så, nu har vi fået en hel masse forskellige. Og hvis man så skriver, der er en til, men jeg ved ikke helt, om jeg kan bruge den endnu. Jeg venter i hvert fald lige til den udløbet, den der, som der på nu. Det er Coffee Infusion 1. Så den skriver vi, når den er der udløbet, vores boost herovre i siden. Og jeg er løbet tør for kunder. Jeg er løbet tør. Kan jeg få ham der? Ej, jeg skal have et højere tjek. Øj, hvor er det så mange penge, han har? 13.000 ham skal vi have fat i på et eller andet tidspunkt. Men lige nu må vi nøjes med de her noobs her. Og for at suge nogle penge ud. Vi køber en gameshop derinde, og så er der så game studio derovre, vi kan opgradere. Lad os lige få ham der med. Sådan der. Og så tror jeg altså, at vi skal... Jeg tror, vi tjekker lige game studio ud som noget af det første her. Når vi lige løber ind i banken og putter vores penge ind her. For nu har vi allerede 600 monies. Sådan, mand. Ind i game studio. Versingers game studio. Hvad kan jeg købe her? Upgrade microtransaction. Plus 25. Bandwidth. Server, gold, jeg kan... under gold options. Vault adds a bank to your studio. What, så kan jeg komme herind med tingene, eller hvad? Customize studio. Jeg skal have et sort. Sådan. Sort. Og sort. Det må gerne være den der farve. Sådan der. Det ser faktisk meget cool ud, det her. Det kan jeg godt lide. Det er meget cool studio. What? Upgrade 100.000. Okay, det koster 100.000 for mig at upgrade, men hvor bliver mine kunder af? Min rygsæk er ikke engang fuld. Hvor blev min kunde af, mand? Hvem har taget min kunde? Der er nogen, der tager min kunde. Der! Jeg tager ham der som kunde der. Han kan lige få min rygsæk fuld i mellemtiden. Kan jeg... Er der mere, jeg kan køre hen? Jeg tror kun, der var de der... Vent, hvad laver jeg nu her? Jeg ved det ikke. Okay. Så jeg har kun et spil lige nu, der hedder Roblox. Og jeg tror, det koster 100.000 upgrade. Det koster 100.000 upgrade. Der løb den løb tør, den der ene der. Det kræver et higher tier game. Så lad os gå hen og kig, hvilke andre spil vi kan købe hen i hvor gameshoppen herovre. Og jeg løber ikke særlig hurtigt lige nu. Og der er nogle andre folks. Okay, så min den er lige over for banken. Det ser faktisk cool ud. Jeg synes min ser super cool ud med det sorte og hvide der. Her udenfor. Det må jeg sige. Der kan I lige nede i kommentaren lige fortælle, hvem man har den pæneste game studio i herinde.
Okay. Ham der, han... Jeg har fuld rygsæk. Ej, okay. Lad os lige skrive den der kode der, så se om den virker. Hvad var det? Coffee Infusion 1. Kode, der snakker ikke sidst. Okay, så den må være udløbet. Eller også så skrev jeg den forkert. Men uanset hvad... ved du hvad, jeg prøver altså lige... vent lidt. Det var en forkert, jeg trykker på. Jeg prøver lige at skrive en... Coffee... 2 E'er, ikke? Jo. Infusion 1. No, code expired. Okay, så den er udløbet. Så fik vi da i hvert fald bekræftet det. Så er I fri for at skrive den. Boom. Men I kan bruge alle de andre til at få nogle lynhurtige penge. Sådan at I har mulighed for at ja, tjene nogle penge. Og få en god start herinde. Customer... Okay, han havde ikke flere penge. Øj, lad os lige få hende der. Kom herhen. Spil noget Roblox. Ja, jeg har Roblox i hånden der. Nu kan jeg lige fjerne det. Er det bare en mus? Jeg tror bare, det er en mus. Og så, bruger de, så kan de spille noget Roblox. Og ham der, han kan altså også lige... Hey, hey. Du der, kom her. Hvad siger man der? Og jeg skal lige huske at have spil i hånden. Sådan der. Sådan. Hvad sker der? Der er en, der sidder fast derinde. Okay. Lad os komme ind, og så se, om vi kan købe et higher tier game. Hvad er det her? Ah, okay. Så her, der browser jeg decideret spændende. Okay, så dem er gratis. Break jail, i stedet for jailbreak. Det koster 100. Vi kan jo købe en Nightfort. En Man Spider, det er amazing. I stedet for Spider-Man, det er amazing. Eller, det er amazing Spider-Man. Og Combat Mortal. Okay, Toon Splat, Splatoon. Det er godt nok nogle navne, de har været svære at finde på for dem. Så den koster 1500. Jeg skal lige se, hvad er den dyreste? Øj, hvad var det? Der var en Go CS, Global Offensive Counter-Strike. Unknown Players, Ground Battle, Star Battle, Warfront 2. Okay, det er den dyreste. Og selvfølgelig er den dyreste, det er den, som er Notorious Microtransactions, som der også står. Okay, det kan jeg godt lide. Det er en meget sjov reference, hvis nogen af jer lige kender til den. Men lad os gå ind i backpack-shoppen, fordi jeg vil finde en balance mellem at købe en større backpack og et bedre spil. Til gengæld, så kan vi jo sådan set bare stå lige udenfor. En basic backpack, en enhanced. Kan passe 75%. Ej, det er faktisk ikke særlig meget. Og den koster hele 250. Puha, det er dyrt. Det er dyrt. Jeg tror bedre, det kan betale sig. Vi starter med at opgradere. Vi kører det dyreste spil, og så bagefter kører vi den dyreste backpack. Så vi kan tjene en masse penge på de her mennesker, som spiller vores spil. Vores super gode spil. Jeg er ret sikker på, at vi nok skal få lavet det bedste. Vi har indtil videre. Vi har jo det pæneste game studio so far. Og vi skal nok få det bedste spil. Jeg ved ikke, man kan ikke rigtig gøre... Jo, ens game studio, det kommer til at se anderledes ud, alt efter hvordan man opgraderer det. Det var det, der stod på et tidspunkt. Men altså, vi kommer til at tjene på et tidspunkt 100.000. Det er 100%. Men lad os... Hvad er det dyreste, vi har råd til? Combat Mortal. Jeg kunne godt overveje at spare op til Combat Mortal, men det tager for lang tid. Vi kører The Amazing Spider-Man Equip. Sådan der. Nu skal jeg... Kan jeg suge penge ud af ham der? Ham der kan jeg godt. Sådan der. En gul. Hvem er ham der? Max Player Base Reached. Lad mig lige komme af med de her noobs her. Og så se, om der er nogen... Der er en gul mere her. Sådan, følg efter mig. De der to kunne jeg ikke. De er for høje. Ham der, han har taget. Jeg kan have tre på lige nu. Ja, jeg kan have tre kunder ud af... Ja, jeg kan have tre kunder. Hvor er der en gul... Okay. Det der tegn dernede, betyder det, at gul er det højeste? Det kan det godt være. Sådan der. Sun, giv mig nogle penge. Giv mig nogle penge lynhurtigt. Prøv lige at se, hvor hurtigt vi... hvor får vi hurtigt penge. Ja, sådan. Selv igen. Jeg bliver nødt til at blive stående herinde i et stykke tid, jo. Så mange penge tjener så hurtigt. Det var en god idé, jeg købte den dyreste, vil jeg lige våge påstå. Sådan, vi har næsten allerede nu råd til den større backpack. Vi skal hen og have en større backpack med det samme, så vi ikke behøver at stå herinde hele tiden. Så kom nu. Så nogle flere penge. Vi burde altså få en tredje kunde. Er der ikke en kunde her, vi kan snuppe? Hvad? Kan man stjæle kunder fra andre mennesker? Det ville være nice. Det ville være grineren. Hallo, Google kunden, kom herhen. Kom herhen til mig. Okay, det er out of range op der. Det er også higher tier games. Okay. Så, lad os komme hen. Hvad er det, der koster mig? Åh, han har ikke flere penge. Okay. Jeg bliver lige overrasket hver eneste gang. Kom nu her. Du vil gerne spille min Amazing Spy. Nej, han har ikke flere penge. Jeg tager alle deres penge. Jeg får lidt dårlig samvittighed over, jeg tager alle deres penge. Okay, lad os skrive den her til 250. Equip. Sådan der, så kan vi begynde at suge penge igen med sammen. Men dig, du kan ikke. Nej, du kan ikke. Dig kan ikke engang tage. Der er en tankstation herhen. Er der noget andet specielt, vi kan... wow. Okay, så jeg kan zoome ud her, så kan jeg se det hele. Så kan jeg se... Der. Kom her. Jeg kan se, hvor de gule er lige med det samme. Jeg vil gerne have den gule. Kom nu her.
Nej, jeg mistede mine kunder. Hvad er overhovedet? Okay, så tager vi bare den blå. Den grønne i mellemtiden. Vi tager bare de grønne i mellemtiden, for så har vi den mistet nogen. Jeg trænger til at kunne købe lidt hurtigere. Der er nogle game passes. Man kan købe ren cash, hvis man gerne vil købe ren cash. Det gider vi ikke lige nu. Det kan godt være på tidspunkt, hvis vi lige skal have et boost off-cam eller sådan noget, så vi ikke behøver at grinde så meget. Men så er der så de her game passes, man kan customer clone. Altså man kan klone sig selv til at være en kunde, der render rundt hen. Okay, vores backpack er fuld, så lad os lige løbe hen. Lad os lige abandon ham der, og så tage... Nej, vent lidt. Hvor bliver han af? Kom her, kom tilbage. Jeg vil gerne have det alligevel. Sådan. Og så lad os lige gå ind med backpack. Så er der customer clone, der man kan komme til ens karakter og løbe rundt herinde. Og kunden. Det har vi ikke brug for. VIP, så får man walking speed og customer sell range og customer sell delay. Det tager også noget længere tid. Og så er der sprint ability. Den kunne vi godt overveje. Jeg ved ikke, om vi bare skulle tage VIP i det hele taget, fordi altså... Så får vi også sprint ability. Jeg er ret sikker på, i hvert fald. Okay, vi mister en masse kunder. Nu skal vi altså lige fokusere her på, fordi vi skal sørge for lige at få nogle nye kunder. Kom her. Jeg skal holde den. Sådan. Hold. Kom her. Jeg skal lige have den grønne her. Have den grønne loop her. Sådan. Ej, min backpack er også fuld. Ej, vi skal tilbage. Vi skal hen og skynde os at sprinte hen. Og hvor er det? Hit the bank and drop off my cash. I will. Sådan der. Der er så meget nyt, vi skal lære i det der. Hopper de med mig? Det lignede lidt, de hoppede med mig, synes jeg. Hvorfor? Jeg mister kunder igen. Det var utroligt. Og ham der, han allerede. Der. Ej. Han var ikke god. Jeg bliver nødt til at tage de her grønne hele tiden. Det er død irriterende. Det giver ikke lige så mange penge som de gule. Jeg synes ikke, der er så mange gule. Ja, jeg ved hvad. Nu kører vi altså det her Game Pass her. Purchase Game Pass. Buy now. Og så se, hvor meget hurtigere vi løber. Jeg synes ikke rigtigt. Nå, sådan der. Jeg skal toggle det. Ja. Yeah! Sådan der. Så nu behøver jeg ikke tænke på, at jeg ikke kan få dem med mig. Sådan der, og så skal vi lige have en gul. Hvor er der en gul mere? Vi skal have en gul mere. Bare en enkelt gul mere. Ja, jeg ved godt, at jeg har fuld af penge. Sådan, lad os lige sælge. Der, han er gul. Er han ikke? Er han Batman? Hvordan han ser ud? Jeg tror, det er en karakter. Jeg tror, det er en karakter herinde. Men de spiller i hvert fald lige mit med... Hvad var det hed? Manspider The Amazing. Yes, det er et super godt spil. Hold da op, han er langt over ham der. Helt ned til ryggen. Eller ja, det er det i hvert fald også. Men det er helt ned til hængen. Okay, så hvad var det, det kostede at upgrade? Det kostede 100.000. Det kan vi ikke gøre lige nu. Men vi har mistet lige to kunder. Vi har lige mistet alle vores kunder. Ja, vi tager lige dig i mellemtiden. Og så skal vi herop til de her herop. Kan jeg løbe endnu hurtigere? Jeg kan ikke. Det kunne godt være, at jeg får lov til at løbe endnu hurtigere. Er der nogen herop? Vi tager tre grønne kunder i mellemtiden. Og så prøver vi at lede efter nogle gule. Ja, vi mister lige en. Gule kunder. Backpacken er full. Tilbage til... I mellemtiden tager vi lige den gule her. Sådan. Tilbage til banken. Jeg synes ikke, jeg bestiller andet end at løbe ind i banken hele tiden. Det kan være, vi skal opgradere vores backpack til den næste størrelse. Hvis vi kan det. Det kan vi ikke, fordi jeg ved, den koster 1000. Nu mister vi lige en kunde mere. Jeg synes ikke, det giver så hurtigt penge, de her. Jeg vil hellere have det gule, men der er bare åndssvagt mange grønne. Det er helt utroligt. Okay, så enhanced, det var ikke den, vi skulle have. Det var den her advanced. 1000, capacity $300, og den koster $1000. Okay. Duffel. Rucksack. Bank vault. Der er nogen, der har 50.000. Okay. Vi er full i backpacken igen. Hen til banken og aflevere penge. Der er en, der... Han skal ikke tage sin anden. Hey, spil mit spil, Mørker. Sådan der. Sådan. Jeg vil gerne spille mit spil, det er jeg glad for. Sådan. Så skal vi lige suge nogle penge ud af ham. Og... Sådan der. Ja. Yeah. Vent, hvad var det? Vi mistede... Ej, det var utroligt. Nej, og så er det bare... Det var den, der lige gik der igen. Sådan. Nej, og så tager vi en ny her. Det er utroligt, jeg skal hele tiden tage en ny, hva'? What? Nej! Jeg mister alle mine kunder. Nej, kom tilbage. I skal spille mit spil. Jeg har det bedste spil nogensinde. Sådan der. Han vil gerne købe mit spil. Sådan. Ja. Yeah. Okay, er der nogen flere kugle? Jeg synes ikke, jeg bestiller andet, end skulle løbe ind i den banke i tiden, mand. Jeg vil godt bruge nogle flere penge. Køb mit spil. Sådan der. Eller spil mit spil er det nok mere.
og min backpack, den bliver godt fyldt godt op. Hvad sker der, hvis man løber ud over kanten? Det skal vi da lige have testet en gang her. Sådan, kom her. Kom her. Løb ud over kanten. Nej, det kan jeg ikke engang. Jeg havde håbet lidt på, at jeg godt kunne få lov til det egentlig. Så er vores backpack er full. Lad os lige komme af med den der kunde der, og så tage ham der i stedet for. Så nu har vi tre gule kunder. Det er godt. Det er jeg glad for. Og så lad os løbe tilbage. Vores backpack er full, ja. Og få solgt alle tingene. Jeg skal lige op på toppen med den der parkeringsplads der. Jeg skal bare lige prøve. Det kan godt være, der ikke er noget deroppe, men jeg skal bare lige prøve at se. Fordi jeg synes det er meget... altså, det er faktisk meget pænt, det her spil. Hvad for byen, ikke? Altså, byen er meget pænt lavet. Det ligner sådan en rigtig by. Eller... Det er nogle pæne hus. Og jeg ved ikke, hvem der har lavet de der... om det er placeholder eller sådan noget. Kom, gå udenom den der. Hvem der har lavet det. Men... jeg synes, det er meget... ej, nu... okay, den er allerede full. Hvad sker der? Nu... de kan ikke komme med herop, fordi de er lidt dumme til at gå efter mig. Men nu løber jeg helt herop. Og som sagt, der er ikke noget. Og så hopper jeg ud over. Hvad sker der så? Kan de så finde mig? Mister de rangen lige pludselig? Eller suger den bare hele vejen? Jeg tror, den mister rangen lige pludselig. Så siger den... så har han ikke med mere. Der mister en. Yep. Out of range. Lad os prøve. Skal vi finde ham? Nej, vi tager en ny. Vi tager en, der ikke er out of range. Sådan. Jeg tror, det var ham, der kom out of range. Men han løber da også sjov. Han løber da, som om han har... han halter lidt. Og der er en, der er ved at miste out of range der. Jeg var ellers klar til lige at tyvhugge hende. Sådan der. Kom til Versinger. Spil Versinger. Spil. Det er V-Man The Game. Hvad skal mit spil hedde? Hvis jeg havde mit eget spil, hvad skulle det så hedde? The V-Game. The Amazing V-Man. Så blev det lige en Spider-Man. Rygsækken er fuld. Igen. Så lad os lige gå hen med, og så få tømt den. Men hvad har han i hovedet, ham der? Går han bare rundt med en dåse på hovedet? Det er så mærkeligt. Man kan da ikke bare gå rundt med en dåse på hovedet. Nå. Ind med rygsækken. Sælge. Bum. Så har vi nogen tjent nogle flere penge. Lad os... vi sparer op til 1000, så vi har 1000 bobs. De der, de melder med. Okay, vi bliver tage nogle grønne kunder. Vi bliver nødt til at tage nogle grønne kunder. Vi tager nogle grønne kunder. Sådan, det er lækkert. Og vi skal hen. Vi skal lige ind i game shop. Ind i game shop. Se, hvad er der shop? Hvad koster den næste? 1000 kost. Model combat model. Og så kan vi opgradere til... hvad står der? 4 kunder og... hvad? Ørens 2 dollars i sekundet. Nå, 2 dollars i sekundet. 4 kunder kan man... åh, vent lidt. Ikke mere. 5 kunder. Okay, så jeg ved faktisk ikke, hvad det indebærer, hvilken farve det betyder, man får. Men lad os lige få nogle kunder her, fordi der er 3 gule kunder lige rundt om mig her, som jeg lige har fået 20 bukker. Men de kan ikke bruge nogen penge lige nu, fordi min rygsæk er fuld, så jeg skal skynde mig hen med at indkassere alle mine monies. For når jeg passerer start, får jeg 4000. Nej, det er ikke med så stort det her. Og så skal vi... ja, fordi vi mangler kun 159, så har vi råd til den næste rygsæk, som er Bankvolt. Nej, det passer ikke. Det er Advanced, som er har en capacity på 300, så vi bare kan samle rigtig mange penge ind. Men til gengæld så overvejer jeg faktisk lidt, at vi i stedet for, hvis vi sparer op til de 1000, skal købe den der, så der er plads til, eller købe Combat Mortal spillet i stedet for. Ej, det er svært at bestemme, hvad vi skal have. Jeg har besluttet mig. Vi skal have Combat Mortal spillet i stedet for. Vi tager simpelthen Combat Mortal. Lad mig lige suge nogle penge ud af dig, Marker. Og det gør, at vi tager Combat Mortal spillet. Det gør, at vi får penge hurtigere, så vi skal bare... så kan jeg grinde det ind i banken. Det kommer jeg så til at gøre lidt off-game. Og så kan vi få... jeg mister helt sikkert de grønne kunder, fordi de har ikke så mange penge. Kom her. Sådan. Så vi tager Combat Mortal spillet, så går det lidt hurtigere, så kan jeg bare stå ind i banken og så lige blive stående derinde og så suge penge ud af. Nu mister jeg garanteret en på grund af range eller sådan noget. Ja, der røg en out of range. Så vi mangler 9 mere, og det får vi her lige om lidt. Sådan der, det har jeg allerede fået, så går jeg lige herind. Boom, så går vi hen og kører Combat Mortal. Og de der, de er allerede gang med at spille, han spiller derude. Og som jeg tror, ligner en lille smule Combat Mortal. Jeg håber i hvert fald, at vi har mulighed for at tage nogle andre end bare de gule og grønne, når vi kører Combat Mortal. Sådan der, så har vi fået Combat Mortal. Vi kan have helt op til de orange kunder. Det er jeg faktisk rigtig glad for at høre. Nu tager vi bare alle de gule. Vi tager alle de grønne. Vi kan have 4 kunder samtidig.
Det er der en orange. Lad os vores første orange kunde. Det er ham den mærkelige med dåsen på hovedet. Er det en dåse, du har på hovedet? Nej, det er et skruetræk. What? Han har et skruetræk i hovedet? Okay. Men til gengæld, så giver han også en masse penge. Og han er 222. Okay, vores backpack er allerede fuld. Løb tilbage til banken. Det er det, vi skal gøre lige nu. For at indkassere vores penge til... kunne få nogle flere penge. Hvor mange penge har de andre inde på serveren? Oh, han har en upgrade ham der. Wow, så det betyder, at han har på tidspunkt haft 100.000. Han er rich. Hvor er hans game studio? Jeg skal finde hans game studio. Hvad er den hedder? Det er ikke her. Det var ikke det, nej. Jeg synes, jeg løber rigtig langsomt, så jeg tør slet ikke tænke på, hvor langt... Okay, jeg kan jo ikke bare trykke her for at se. Hvor løber man langsomt. Så gad jeg ikke det. Lad os lige få en grøn her, og en grøn... vi kan tage ham. Med den grønne. Nej, han tog... Okay, kom tilbage, grøn. Han tog ham den orange kun der. Der er en herovre. Min backpack er allerede fået. Der er en her, der er han. Det er hans game studio her. Lad os se, ser det anderledes ud. Og han har lysfærd og alt muligt. Det så anderledes ud. Okay, tilbage til banken, fordi vi har endnu en gang fyldt vores backpack op med penge. Hey, orange. Orange fyr. Du skal ikke blive stående den i væggen, mand. I need you, man. You are my cash cow. Han er min pengeko. Det ved jeg ikke, om man kan sige på dansk. Guldgås, tror jeg nok, er lidt det, man vil sige. Indkassere pengene. Sådan, 200. Sådan. Hey. Gul. Du skal også lige med. Jeg mener, jeg husker, der sad en fast henne på væggen herovre, så det, og han var orange. Så det kan være, at vi kan tage ham med os. Ja, ham der. Sådan. Ja, så har vi lige fået en orange. Vi skal have to orange mere. Okay, kun orange. Jeg skal have sådan en orange squad. Squad of orange boys. Ikke nogen gule boys. Ikke nogen grand boys. Han har rød, ham der, han ikke? Han er rød. Come on, where's the orange? Hvor er de orange? Jeg skal have de orange, dreng. Vi skal være orangebanden. Det lyder som en gammel mobiltelefonselskab. Det er det også. Hvis jeg er nogen af jer, der er gamle nok til at huske det, så var der et mobiltelefonselskab, der hed Orange. Hvor er de orange henne? Der er en røde der. Der er to gule derhenne. Er en orange? Kom nu her. Kom nu her. Sådan, ja tak. Er han også orange? Ja! Sådan, vi har en orange bande, tre skruehoveder og en langskæg. Ja, vi kalder ham langskæg. Gandalf, vi kan kalde ham Gandalf. Tre skruehoveder og en Gandalf. Sådan, det skal vi nok tjene rigtig gode penge på. Især når vi står herinde i banken samtidig. Vi har 300 monies lige nu, vi sparer op til 1000, så vi kan få opgraderet vores rygsæk lynhurtigt. Se hvor hurtigt det går. Giv hver sin penge. Yeah. Hop. Men der var nogle gange, så hoppede de samtidig med mig. Sådan, min backpack er allerede fuld. Der hoppede de samtidig med mig. Hvorfor gør de det? Hvorfor kan de godt lide mig? Er det kun hver anden gang, eller sådan? Eller er det kun lige, når jeg kommer ud herfra? Hey, så bliver de sådan glade. 3, 2, hop. Nej, okay. Det bliver ikke sådan. 3, 2, 1, hop. Yeah. Okay, backpacken er fuld selv. Sådan, 533. Vi vender tilbage lige om 2 sekunder, når det er, jeg har tjent 1000 monies op. Og så er vi klar til at opgradere vores rygsæk. Here we go! Sådan, 1052 penge har vi nu, og så kan vi købe en ny rygsæk. Lad os gøre det med det samme. Hallo, du der, du skal ikke komme out of range. Kom on, du skal ikke tro, du lige kan... okay, han har også kun 18 penge tilbage. Min rygsæk er allerede fået. Jeg ved ikke, skal jeg sælge den før? Nej, det gør vi ikke. Vi kører den her til 1000. Køb. Sådan. Equip os. Ja tak. Behold jeg de penge, jeg havde på i forvejen? Det gjorde jeg ikke, så jeg mistede 75. Men det gør ikke noget, som sådan... Jeg er ikke ked af det, jeg er ikke sur, eller... Noget som helst. Nej. 300. Er der plads til den her? Det betyder, at vi kun skal tømme den 3. 4 gange hedder det. 4 gange, så har vi over 1000. Så kan vi købe en ny... Eller, det passer ikke, at vi kan købe en ny backpack. Men vi kan i hvert fald købe noget... Hvad var det? Jeg skal lige se. Hvad var det, den kostede? Den næste. 2500. Okay, så vi skal tømme den en 5-6 gange i stedet for. 5 gange, hvis det... Ja. Godt. Hvor er vi henne her? Vi skal have nogle orange. Hvor er der nogle orange? Jeg kan ikke finde nogle orange.
Vi har en gul i vores orange bande her. Det går altså ikke helt. Det der, det er en rød. Ham kan jeg ikke tage med. Og de grønne, dem suger jeg pengene ud af lige med det samme alligevel. Der er en orange der. Hvorfor har han taget min orange? Jeg tager en gul i stedet for her. Oj, vores backpack er fuld. Vi har for første gang nogensinde fyldt vores 300 dollars backpack op. Og det skal vi hen og gøre noget ved. Vi skal hen og lægge pengene ind i banken. Vi skal spare op. Vi skal købe et hus. Vi skal have en valg. Jeg skal faktisk have en valg. På søndag, hvis I ikke allerede vidste det. I kan følge mig ind på Instagram, hvor jeg har postet billeder af den. Så hvis I har lyst til det, så er der link til min Instagram nede i beskrivelsen i hvert fald. Der skulle også meget gerne være oppe i i'et over i siden der. Der skulle være mulighed for at se Instagram-posten. Der er i'et derovre i den anden side. Skal I huske at klikke på det over. Øj, vent, jeg mister nu lige nogle kunder der. Så vi skal lige have nogle nye kunder. Ham der med Batman. Kan du ikke lige spille mit spil her? Sådan. Jeg bliver nødt til at tage de gule kunder, hvilket er lidt træls, fordi jeg har lyst. Jeg vil gerne have de orange kunder der. Ja, det var en gul en. Det er lidt irriterende, at jeg opgraderer et spillet, og så tjener jeg... Og så bliver jeg... Øj, der er en skruehoved. Skruehoved, kom her. Sådan der. Øj, hun er ny. Hende har jeg ikke haft før. Hun er sprit ny gul orange kunde. Hold da op ham der, han har mange. Det er mig en dag. Det er mig en dag. I det her Cash Grab Simulator. Wow, prøv at se hvor mange følgere han har. Okay, hvor er der er flere orange. Vi skal have nogle flere. Der er en gul derovre. Han kan ikke nå, han er out of range. Okay, se, vi har allerede mistet vores gule der. Og man kan se hernede, hvis I ikke jeg lagde først mærke til det, da det var, jeg sad og ventede på at vi har sparet de 1000 op til den nye rygsæk. At hernede, der bevæger den sig. Og så hver gang, så tæller den en ned, så man kan se, hvor mange penge, at ens kunder er ved at løbe tør for. Sådan der, lad os lige tage hende der til os. Så man har mulighed for lige være på nippet til, eller være parat til, okay, nu skal jeg altså lige finde en ny kunde der. Der så jeg det for eksempel, at lige ved at miste der. Der mister jeg så en kunde mere der, så tager vi lige ham der. Så har vi lige mistet en eller anden form for kunde, og vores backpack er alligevel fuld nu. Så lad os lige tage de her to gule kunder her, for der er ikke nogen orange kunder. Hvor er alle mine orange kunder? Så nu, vi har et helt, hvad hedder det, regnbue af typer af kunder lige nu. Men de orange kunder kan have lige op til 200, over 200 penge, som de kan, man kan gå og så få fra dem. Så det vil vi gerne have, for det betyder, at vi ikke så ofte ser ham der, han har 100, ham der, han har 113, sådan der, og kom her. Sådan, ja. Er du ikke også orange? Nej, du er gul. Ja, vi tager bare dig. Kom her, kom nu her. Sådan, ja tak. Godt, så har vi... mistede vi allerede en orange kunde? Eller var det en, jeg havde i forvejen? Det kan godt være, det var en, jeg havde i forvejen. Altså, den gule kunde her. Er vi ved at få fyldt op i rygsækken? Det er vi næsten, så vi skal lige huske at have styr på. Der er en orange kunde dernede. Det er Gandalf! Kom her, Gandalf. Nej, Gandalf løb nu op ad en anden. Jeg havde altså lige regnet med, at jeg kunne få mig en Gandalf ind i min folk. Men vores rygsæk er alligevel fuld, så vi skal lige herhen. Lad os lige sælge ham der, mens vi er på vej væk. Fordi vi kan lige så godt tage en grøn, fordi han har næsten flere penge end det. Det kunne være meget skægt, hvis man på en eller anden måde kunne stjæle fra hinanden. Stjæle kunder fra hinanden, fordi der er nogen, der har nogle bedre kunder end andre. Det er helt klart. Og hvad er det for et spil, du har der? Prøv den syge rygsæk, han har. Plus et crazy spil. Det betyder, at han har en masse folk med sig. Okay. Orange. Vi zoomer helt ud for at finde det orange. Hvor er det orange? Der er en orange hernede. Er det ikke? Den gule her. Sådan. Fik vi markeret ham. Er det en orange? Det er en rød. Det er svært at se herfra. Eller. Ikke 100, men det er svært at se forskel på gul og rød. Jeg sælger ham der og tager ham der. Sådan. Når jeg sælger, så er det ikke sådan, at man den rigtig sælger dem. Det er sådan bare lidt semisad. Hvor er der herhen? Der er en orange. Mission orange. Get the orange. Jeg mister alle de orange, jeg havde i forvejen allerede nu. Jeg er ved at løbe tør. Ej, jeg er løbet tør for orange. Der trænger virkelig til at være en højere spawn rate orange, hvis I spørger mig. Men det kan være, at den laver spawn raten alt efter, hvor mange eller hvilken tier man er inde på serveren. Ellers så går det sgu for langsomt nogle gange med alle de her. Vores rygsæk er alligevel fuld. Lad os gå hen og sælge vores rygsæk. Vi har sparet 1325 op, hvilket betyder, at vi også kan købe et nyt spil. Så lad os lige få gjort det i hvert fald. Jeg er ret sikker på, at vi kan købe et nyt spil. Jeg kan ikke huske, hvad Mortal Kombat kostede. Koster det ikke? Nej. Nu skal jeg passe på, hvad jeg siger. For det kan godt være, at det næste nye spil, det kostede mere end 1000. At det kostede 2500. Det kan godt ske, at jeg husker det.
Det finder vi i hvert fald ud af. Vi går ind i GameShop her, og så kigger vi. Mortal Kombat koster 1.2500. Det er jo Toonsplat. Lad os købe Toonsplat. Lad os købe Toonsplat. Bum. Så køb vi Toonsplat. Så, yeah. Spil Toonsplat, my boys. My customers. My best customers. Og jeg får, hvad er det, 5 jeg får i sekundet eller sådan noget. Prøv at se, hvor hurtigt den går. Blip, blip, blip. Der. Hvad kan jeg tage? Det er stadig orange, jeg kan tage kun. Max. Og i ham, der han er også ny. Spil noget Toonsplat, boy. Sådan, jeg mister de... Jeg skulle meget gerne miste de grønne meget hurtigt. Eller hvad? Det kan jeg sgu ikke huske. Der er nogle orange hernede. Sådan. Backpacken er full. Men jeg skal stadig have ham det orange der. Hvad med ham det gul? Kan vi tage gul der i mellemtiden, medmindre vi finder orange på vejen? Det gør vi ikke. Ja. Han har en lille kulder ham der. Lad os lige gå hen og så sælge vores backpack her, for nu går det altså stærkt. Prøv lige at se en følgeskare, vi har her. 5 mand har vi efter os, der alle sammen spiller Versingers spil. Og giver mig penge for at spille mit spil. Det er da bare luksus. Men tusind tak, fordi I alle sammen har set med på den her video. Jeg sætter kæmpe stor pris på det. Hvis I godt kunne lide videoen, så må I meget gerne give den et like. Og hvis I meget gerne vil se meget mere fra Versinger, så bum, lige dernede, hvor du står mere, der kan du se en video her fra Versinger. I mellemtiden, så vil jeg bare suge en masse penge her, og så putte pengene ind i banken. Og så ses vi igen i næste Cash Grab Simulator eller en anden video. Hej hej. Åh, min backpack er fuld.